Christiansborg og lave nogle forskellige ting med noget kridt her. Længere over, der har vi skrevet A slave to the system, we need to break free. And a peace sign. Og en kridtpedit selvfølgelig. Her har jeg skrevet, folket vågner op. Udtegn. Til hvad I har gang i, som ikke gavner folket. Åbn jeres hjerter. I ødelægger mennesker og deres hjerter. Og herover, jeg håber, at de vågner op og ser det her politikere, når det gør noget godt for systemet, i stedet for, at de ødelægger mennesker, og de ikke har styr på sundheden. De tager sundheden væk fra os. De gør det ene eller andet. De har ikke styr på, hvad der sker i psykiatrien. De har ikke styr på, hvad der foregår. De ødelægger det for mennesker. Vi er ikke frie. Vi er fucking numre. Og her har QQ skrevet No World Order. Vi vil ikke have kontrol. Vi vil ikke have kontrol. Stop kontrollen, Christiansborg. Stop kontrollen nu!